Dette er opfølgningsvideoen på prædiken om Jesu gerninger. Hvad er din umiddelbare følelse, når du hører ordet gerninger? Nogen tænker på arbejde, nogen tænker på gode gerninger, nogen tænker på en måde at fortjene sig til en plads i evigheden. De to første var måske ikke helt skæve, men den sidste, den rammer langt ved siden af. Både Jesus og Paulus gør det meget klart, at man kan ikke fortjene sig til en plads i evigheden. Så det er altså en anden form for gerninger, vi taler om, når vi taler om Jesu gerninger. Nogle af hovedpunkterne i min prædiken var, at gerninger eller aktion var meget vigtig i Jesu tjeneste. Også at Jesus så gerningerne også som et startpunkt for tro. Og så sagde han til sine efterfølgere, I skal gøre de samme gerninger. Dengang, da jeg var under uddannelse, der var aktionsforskning et af de store kodeord. Aktionsforskningen blev grundlagt af den tysk-amerikanske psykolog Kurt Lewin. Aktionsforskning er en måde, hvor forskeren forlader sit skrivebord og går ud i den virkelige verden for at være del af den forandring, som han prøver at undersøge. Lewin sagde blandt andet, forskning, der kun skriver bøger, er utilstrækkelig. Jeg synes, det ligner meget Jakobs ord i Jakobs brev, hvor han siger, tro uden gerninger er død. Et andet af de store navne dengang, det var Paulo Freire, der jo arbejdede med de undertrykte. Han taler om frigørelse gennem kritisk dialog. Sjovt nok, så synes jeg, at man både finder aktionsforskning og kritisk dialog i Jesu tjeneste. Tænk for eksempel på den blindfødte, som vi hører om i kapitel 9 i Johannes evangeliet. Det starter faktisk med, at disciplene stiller nogle kritiske spørgsmål og siger, hvorfor er han blind? Er det på grund af synd? Det kan det vel ikke være. Og Jesus siger, nej, det har ikke noget med synd at gøre. Det er for, at Guds kraft kan blive synlig. Senere er der andre, der bliver rodet ind i en kritisk dialog, hvor de går i rette med ham, og han når til erkendelse igennem den proces. Det er noget af det, I kan tale om i grupperne, og hvis I kigger på de 5 spørgsmål, som er i det lille hæfte, så kan I jo dels tage dem alle sammen, eller måske bare nøjes med at tage det sidste, der handler om det der med at bede i Jesu navn. Vi får alt, hvad vi beder om i Jesu navn. Forstår vi det rigtigt? Skal vi bare slutte bønnen med at sige i Jesu navn, eller ligger der mere i det? God arbejdslyst.